er jeg på vej til Frederikshavn og ved Stenhøj Borgerforening. Der er noget, der hedder hvis nok Crazy Dance, der er med til at arrangere noget op på sportspladsen. Så det skal nok blive hyggeligt. Nu skal jeg lige noget benzin på. Ja, så er jeg nået i Nådevejen. Jeg er kommet til Brønderslev. Så mangler jeg kun 31 km. Så er jeg fremme. Så det går lige et lille stykke tid nu, men det er sådan lidt blandet. En gang imellem, så kommer der lidt byer, og så er solen lidt fremme og sådan noget. Så jeg håber, at vi får et lidt bedre vejr her senere, hvor markedet det starter og det hele op på sportspladsen. Så mangler jeg bare små 19 km. Det er dejligt at køre i på landet i hvert fald. Se den skønne natur. Ja, så er jeg ankommet op på markedet. Og en lille reklame. Men ellers er der kommet indtil nu 3 andre tuk-tukker. Og så er der noget, der hedder Crazy Dance. Det er en knallertklub, motorcykelklub, der afholder her også. Jeg ved ikke, hvor mange der kommer, men der kommer der nogen ind hele tiden, kan man se. Ja, men så er det 54 km hjem til Nørre Sundby. Drej til venstre og bliv på Idræts Allé, og derefter drej til højre og følg Stenhøjvej. Drej til højre og følg Stenhøjvej, og derefter drej til venstre og følg Rålundvej. Der var ikke så meget plads, når der kommer sådan en gammel veteranbus der. Ja, så er jeg jo snart i Nørre Sundby. Det blev lige til en små 110 km kørsel i dag. Men det føles bare ikke sådan. Det er hyggeligt, og man møder nogle andre mennesker. Jamen, så jeg er snart hjemme, og derfor vil jeg også afslutte optagelsen her. Siger tak, hvis du har set med.
hele videoen igennem. Giv den gerne et like, hvis du har lyst til det. Og håber måske, det kan inspirere dig, der har en tuk-tuk, til at tage med på nogle ture. Eventuelt melde dig ind i tuk-tuk-gruppen Tændrøret.